jeg hedder, og jeg vil lave sådan en Ferrari-video, nej, Formel 1-video. Se her. Vinderen af Barrichello og Schumacher vinder den her pokal. Og her er den podium. Her er podiumpladsen, de skal stå på. Okay. I hvert fald, der står 1, 2 og 3. Jeg står ikke omvendt, men det er lige meget. Så her er kørende. Her er Schumacher. Her er stå igen. Tim. Og der er Tim. Og så sikkert stjerner over det hele. Godt. Det er den der. Og ja. Og her er Barrichello. Det er fint, og her er hans hjem. Godt, så er det på plads. De skal så køre om at vinde. Og her er hatten. Hatterne. Så. Se. Godt. Vi kommer til slut. Jamen skal det være langt. Jamen, racet starter nu. Det er fint. Okay, vent lige et sekund. Her er banen. Nå jo. Udskiftet kommer Coutinho, der i den her uge må vide, den tror ikke at blive udtaget til Brasiliens VM-trup. Men Johanna har spillet sig tilbage ind i varmen. Han har helt sikkert en fremtid. Det er nok en stor del af næste sæson. Coutinho er selvfølgelig en skummel spiller, men jeg ser det hver gang, jeg ser ham. Han skal levere mere, end han gør. Flere assist, og Ja, vi er helt klar. Her er Schumacher. Ja, han klister mange af de her slid. Jeg fik en et eller andet sted. Godt. Han med Schumacher indeni. Okay. Godt. Her er Barrichello. Altså bilen har jeg selv lavet. Ikke så fantastisk. Og så tæt på og udefra. Godt. Men vi kan starte løbet. Løbet foregår her. At vi starter lige ud. Så når vi når over til det stol, så vender jeg rundt. Så kommer de langs herover et sted, hvor I godt kan se. I kan kun se på den her, men det er lidt lige meget. Fordi målstregen, den er prevent. Jeg bruger lige sådan en her. Målstregen er her. Sådan her. Det er målstregen, okay? Godt. Og så, ja, nu skal vi starte løbet. Kørende er klar.
Der er 3 omgange. Og nu kan I så... I kan godt stemme på mig. I kan godt sige, hvem jeg synes er. Og forresten, Schumacher han kan godt komme nu, ikke? Jo. Men nu det er ikke mere om det. Nu skal vi afgøre det her ved. Barrichello starter 1, Schumacher starter 2. Jeg går lige nogen klar. Jeg går lige nogen klar. Nu er der gået 5 minutter og 45 sekunder. Vi starter løbet. 3 omgange. Er I med? 3 omgange. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Skal jeg? Og så er jeg stået. Go! Schumacher fører med 3 sekunder. Ja. Sidste omgang her er han. Schumacher. Der kommer Schumacher ind, og han var noget det hele. Schumacher var lige. Barrichello kommer ind til tur. Der kommer Schumacher ind. En glad støjtmester. Barrichello tur. Og nu skal vi se overrækkelsen. Vent. Sådan! 2-1 til Liverpool. Sterling. Suarez og Sterling. Skide godt. Ja, det er med hovedet. Hvem er det? Men mål ændrer på tingene, det ændrer på mentaliteten. Og igen, det er absolut det samme, vi ser. Totalt i lille målfelt. Jeg ved ikke, om målmanden laver. Og se Skipper ved begge scoringerne. Ved ham, der scorer nu. Ved ham, der scorer før. Det ved jeg ikke nu. Formationen Rodgers for at skabe noget i etableret spil. De blev dødboldene. Der blev afgørende for, at de kom foran med 2-1. Skide godt, mand. Det er bare fedt. En City mål. Husk nu City også. Ja, hvad kanal er det på? City, det er på, ved jeg ikke. Det er godt, mand. City, ej, de fører 2-0. Det er det der respekt også, synes jeg. Der er jo kunne finde kort i og bokse så meget, at dommeren føler, at han er nødvendig til at smide ham ud. Og så er det rigtig, rigtig godt.
Jeg er ikke sulten. Gerrard, vi får 14 assist, den mest assisterende spiller i Liverpool. Elvis! Den hedder Erne Suarez. 14 assist til Gerrard. Til Suarez. Ej, hvor er det godt, mand. Fedt. Og her er det hele slutningen. Der ligger nummer 1 og 2 på topscorelisten i den øverste engelske række. Alene uden at være delt med nogen som helst. Fantastisk. Schumacher Bank. Og film slutter om 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej hej.